En anden af mine favoritter på tur, det er Klimas klassiske hudsweater. Hudsweateren er en 200 grams merinouldsweater, som isolerer rigtig, rigtig, rigtig godt. Og som jeg primært bruger til, når jeg sidder i lejr eller i telt, fordi den er simpelthen, for mig i hvert fald, for varm, når jeg vandrer med den. Der er nogle ting, som jeg synes er rigtig, rigtig fede ved hudsweateren. Det første, det er muligheden for lige at lave ærmerne til overhåndsbeskytter og rundt om tommelfingeren. Når man ikke bruger det, kan man lige folde det væk. Det gælder selvfølgelig begge ærmer. Lige ned. Og så har man beskyttet oversiden af hånden. Det er der, hvor man typisk begynder at fryse først, og det betyder, at man har fuld varme og bevægelighed i fingrene meget længere, end hvis man tager handsker på. Så kan hudsweateren jo bruges som rundhals, som jeg har her. Den kan vippes op og bruges som en slags rullekravetrøje. Det er det, som jeg primært bruger den til, når jeg er i lejr. Og skal man så et sted hen, hvor det er rigtig, rigtig koldt, så viber man lige hætten op, og så er man fuldt beskyttet. Og så lige ruller ned her samtidig, så får man nok ikke en varmere trøje i forhold til vægten i hvert fald. Skulle det så blive en kende varmt med alt den her isolering, og bruger man den til at vandre med, så er det ret fedt, at der i hvert fald i nogle af versionerne, der findes to versioner, en med og uden lynlås, at man kan åbne op her og få en masse luft ind, så man kan ventilere. Udgaven med lynlås her har også lynlås på kængurulommen her. Og det er faktisk rigtig fint, når man er afsted i et efterårsvejr som det her, fordi sådan noget som powerbank og telefon og kamera osv. kan rigtig godt lide at blive holdt varme. De ligger sikkert herinde i kængurulommen med lynlåslommerne lukket, så falder det nogle steder. Så er Klima hudsweater fås med og uden lynlås her, og fås til både herrer og kvinder.